Synes I også, at billedanalyse er røv og nøgler, så har vi måske en måde at gøre det lidt sjovere for jer på. Dette er en tutorial. Vi har en billedvæske i skolestue. Billedet vi ser her er malet af en mand, der hedder Hans Schmidt. Billedet blev lavet i år 1900. Nu skal vi analysere det her billede. Nej. Gå nu bare i gang. Ja, whatever. Nu begynder vi. Goddammit. På billedet ser vi et meget gammeldags klasselokale. Som vi kan se på maleriet, har den mange dystre farver. Som I kan se, så er der mange billeder på væggene, og så er der en hel masse børn. Skolen vi ser foregår ude på landet. Det er fordi, når vi kigger ud af vinduet, kan vi se, at der er marker. Og på nogle af billederne, der er i klasselokalet, kan vi se, at der er nogle dyr. Du skal til at finde dine symboler, knægt. Nej. For helvede, knægt. Vi har nu sat en cirkel, fordi der er en dreng, som enten er blevet sat uden for klassen, fordi han har gjort et eller andet, eller også så er han kommet for sent, og så er han bange for at gå ind i klassen af frygt for at få en skideballe, og så bare blive sendt udenfor igen. Det der er en kridttavle, og det betyder, at det er for lang tid siden. Det vi ser her er den artige elev. Som vi kan se er det, at hun er meget koncentreret og kigger ned i sin bog. Også når man kigger ud af vinduet, så kan man se nogle bygninger i baggrunden. Og som man kan se, er det ude midt på landet, så det er nok en landbrugsskole. Det vi ser her er lærerens kateter, som det hed i gamle dage. Og vi kan godt se, at det er meget anderledes fra dem vi har i dag. Nu skal vi have farvesymbolik. Nej, ikke farverne. Jo, farverne. Lav så dine ting. Nej. Så må jeg vist hellere spørge de andre elever. Der er meget guld i det her billede. Guld, det kan både stå for moden korn, som vi ser på markerne. Det kan også stå for verdens lys, som vi ser på loftet. Det er også skyldt. Og så kan vi se visdom. Det kan være lærerens pult, fordi han er meget klog. Nu skal vi til farven hvid, som vi kan se ved bøgerne og lyset. Den hvide farve præsenterer lys, renhed, ærlighed og visdom. Som I kan se her ved mine lyssymboler har vi guld og orange. Ved gul har vi jordens farve, lys og falskhed. Ved den orange har vi lys sind. Væggene i grå, og det står for tristhed. Nu skal vi til at finde ud af, hvad billedet fortæller om datiden. Nope. Gå tilbage, dit elendige hundehoved. Skidsbriller. Elendig socialdemokrat. Hvad sagde du? Du hørte mig godt. Jeg tror, jeg må hellere spørge de andre elever igen. Man kan se, at det her billede er malet i datiden, på grund af, at i forhold til dengang, så har vi i dag nogle meget anderledes skoleborde og stole. Lærerens kateter er også anderledes, og kridttavlen er erstattet med et smartboard. Nu skal vi finde ligheder mellem den gamle klasse og den nye klasse. Jeg vil gå for pokker. Nej. Fortidens skole og den skole, vi har i dag, er ikke helt så forskellige. Vi bruger stadigvæk bøger og blyanter, og vi har også nogle billeder hængende på væggen. Nu skal vi til at finde stregerne i dette billede. Nej. Hold nu kæft, knægt. Vi gør det her for skolens skyld, for seriernes skyld, for verdens skyld. What? No. Du holder bare mund, knægt. Vi skal gøre det sidste nu. Her har vi det gyldne snit. Her er der, at kunstneren er i stand til at putte vigtige ting i hver sine firkanter. Som vi kan se her har vi en positiv trekant, for den går fra lærerens bog op til kanten af pigens bord, og så går den videre op til billedet. Tak for at I så med ved vores tutorial. Okay, knægt. Nu skal du have en dansk prøve om den gamle skole for 200 år siden. Fuck this shit, I'm out. Er der ikke bare nogen, der gider have mit lærerjob? Jeg kan simpelthen ikke klare den her dreng mere.